Hvor er vi henne? Kattegat. Victor, det står der. Kattegat. Jeg vil lige rykke. Sådan, nu kan I se det. Hej, Alice. Vi skal ind og se på hajer. Hvad kan mor ikke lide? Pizza. Hajer. Og vi har Felix med. Er Felix med? Han skal til hajer for første gang. Ja. Han vil gerne lige have sushi. Det bliver sjovt. Det bliver rigtig sjovt. Det er mig, I skal se. Lige nu der står vi ved krabbebassinet. Jeg har angst for krabber. Jeg tror ikke. Kom så, tænd op, tænd op, tænd op, tænd op, tænd op. Siger du hvad, den ikke kan? Den nussede meget min finger. Ej, ved du hvad, gider du godt være sød ved den. Så I det? Han vendte forkert og alt muligt. Undskyld, lille krabbe. Og nu står vi ved Hajbassinet. Hvad så, skat? Er du klar? Nej, overhovedet ikke klar. Er de ikke søde, de hajer? Hej, prøv lige at se, hvad er det, vi lavede. Den lille haj der, vil den æde dig? Ja. Du har set, din arm er større end den haj bare, ikke? Okay, nu kommer den herhen. Jeg rører herhen. Kasper han siger så, at man snilt kan røre ved den der nede, så det prøver han da lige. Du kan jo godt komme ned. Fy for helvede. Ej, der kommer en. Ej. Ved du hvad, de er rigtig søde. De er faktisk sådan lidt bløde i det. De er slet ikke så skældede og ulækker, som man skulle tro. Giver du ikke ret, skat, når du også rører den haj? Nej. Det er sådan Den hopper op og tager dig, skat. Ja, det gør den da. Så hvor er den henne? Prøv lige at se, den kommer faktisk hen til mig, fordi den vil æde mig. Og jeg rørte faktisk ved den. Det her, det er mig. Jeg kan ikke slukke på den. Victor, han rører ved en. Ved du hvad, jeg tror, jeg bliver nødt til at bruge min næse for at slukke den, eller sådan et eller andet, fordi jeg har fået op. Jeg kan ikke slukke den. Good luck. Victor, jeg har fundet Nemo. Der er Nemo. Der er mange Nemoer. Nemo-session. Hvad har du fundet, Victor? Jeg har fundet den der lille klamme ting, jeg ikke ved, hvad er. Den er faktisk... Ej, den er lidt sød, er den ikke? De har ingen skilte. Jeg ved ikke, hvad det er. Kom videre. Det tror jeg, det er. Jeg tror, det er, fordi det er en storbudet søhest. Så den er bare altid fed. Ja. Det er ligesom mig. Hallo, lille ven. Hallo. Og hvad fanden er det der for en snask? Fuck, det ligner en hund. Det er en Det hund. ligner en hund. Er der en hund? Det ligner sgu da en hund. Det er Evie. Nej, så ser I ikke ud. Sådan en vandchef. Jeg vil sige, det er en meget langsnudet chefer. Du kan også se, det ligner en hund. Jeg kan godt se det. Okay, Victor han siger, der er en Pokémon. Så vi er på udkig efter en Pokémon. Jeg tror, det er en Gastly. De er usynlige. Ja. En vandpiglet. Og ved du, hvad vi skal til nu? Jeg kan mærke det. Hajtunnelen. Sveder bare. Prøv lige at se, hvordan den holder øje med mig. Sidder du ned? Hvad? Ja. Og det er hyggeligt. Og nu skal vi have fish and chips. Og prøv lige at se en lille detalje. Jeg er bare fe. Tang. Kasper tør ikke spise tangen. Så jeg godt, ja. Den er der. Jeg har klasket den af nu. Hvad, så vidt jeg ved, så gav du størstedelen din tank til Victor. Jeg har spist halvdelen. Det er lidt mere end halvdelen.
Det vil sige, at du gerne vil have, at jeg bare skal spise den her. Det er det, du egentlig bare venter på. Er du frisk? Nu skal vi se hajer. Når jeg kommer herind, det er simpelthen unfair. Og man skal så stille sig på den her lorte ting og kigge ind på skærmen, og hvad sker der så? Tak, skæbne. Skat. Føler du dig nogle gange sådan lidt stor i det? Nej. Det tager jeg som et ja. Det skal du slet ikke prøve at se. Det er en, der er stor i det. Lille Rokke, der er ved at blive født. Jo, hvordan nu det? Nå, det kommer ud nu af ægget. Siger den ikke en lyd, når den kommer ud? Nå, hvor er den sød. Jeg håber, I har nyt vores tur. Vi har i hvert fald haft det sjovt. Ja. Kattegat-centeret! Ja. Og der har jeg. Masser af hajer, ikke også, skat? Ja. Du elsker hajer. Nej. Men nu er vi på vej hjemme. Nå, farvel. Hej. Vink. Ja, det er godt. Ja, vi vinker.